Vi er også i gang med at lave en anden slags tomatketchup her. Den bliver lavet en lille smule anderledes. Jeg har noget løg og hvidløg, der er sorteret af i lidt olivenolie. Så kommer jeg rørsukker op i. Jeg kommer lidt stjerneanis, salt, groft peber og karry. Kommer op i her. Så får det lige lov til at karamellisere lidt sammen her. Inden jeg så kommer de her dejlige filippinske tomater på. Det får så lov til at småsimre i 45 minutter. Inden vi blender det, ligesom den anden i går. Så er løgene og tomaterne karamelliseret, eller løgene og hvidløget karamelliseret i olivenolien. Kommer jeg tomaterne op i, sammen med æbleeddike. Og jeg skruer ned for den, og den får lov til at stå her og simre i 45 minutter cirka. Ja, så har tomaterne og det der stået og simret i 45 minutter til den her anden ketchup. Jeg har sparet jer lidt for larmen af blenderen, så jeg har blendet den, og så har jeg passeret den igennem en sigte. Og den kommer til at se sådan her ud. Den er jo også fin, den er lidt anderledes, da der er nogle andre ingredienser i, men også en rigtig god ketchup. Så det var ketchupen herfra. Tak for det.